at jeg persona non grata, ikke? Og i FCK's historie, der er jeg også pillet ud, ikke? Jeg er blevet truet på livet et par gange. Er du? Ja, det er. Er Brøndby-fans? Ja. Jeg har lavet nogle havgrønskutter til dig. Det er for sandt. Fy for sandt. Gutter, det er blevet 11. episode af Højt Spil. Og i denne her uge med en helt særlig gæst, nemlig Flemming Østergaard. Velkommen til. Tak skal du have. Hvor er vi glade for, at du er her. Jeg er også glad for at være her. Ej, hvor er det godt. Og specielt i dag, fordi det er jo din første dag i Målmand. Ja, det hvis, er... at lokalet ellers ikke afspejler, at vi har en fødselar herinde. Der er pyntet flot op, og vi snakker om i sidste uge, at vi skulle dresse lidt op også, fordi Flemming kom i dag, så det har vi gjort. Jeg har ligget nervøs hele ugen. men det lykkedes. Og jeg har dresset ned. Og jeg har slet ikke prøvet, så det er simpelthen formidabelt. Hvad synes du om gutternes pakkeladning herovre? Det ser fint ud. De har været på udsalg begge to kasser. Så de har fået med god rabat. Er det noget, der kan imponere dig, sådan en montering her? Ah, der skal sgu mere til at imponere mig. Det har jeg også regnet med. Men vi gør, hvad vi kan. Vi spiller ikke fodbold mere. Vi har ikke råd til mere, jo. Vi har ikke råd til mere. Det kan man ikke sige. Men ved du hvad, jeg håber, vi får imponeret dig igennem programmet her. Men jeg synes, vi simpelthen lige skal blive ved din fødselsdag, målmand. Fordi 46, det er det, du bliver. Og man kan ikke se det på dig. Det har vi jo simpelthen brugt et halvt år på at forklare alle, at det er jo uhyggeligt, hvor skarpt du står. Og vi har også samlet en lille hilsen til dig fra nogle gode venner. Okay. Fødselshilsener. Og ved du hvad? Den kommer her. Jo, se. Så blev du sgu 47, du. Stort tillykke. Det er fedt at se, at du også er... at du er landet på en fed hylde med DB i studiet. Det I passer jo som pot og panden derinde. Det er fornøjelse at se. Stort tillykke. Håber du får en fantastisk dag med dem. Snakkes. Hej Jesper. Stort tillykke med fødselsdagen. Du må blive omkring dine... Nærmer du dig 50, 49, 48 stykker? Tænker jeg, du lå en del på briksen, så du kan ikke være helt ung. Jeg ønsker dig alt det bedste, og dejligt at stå på dig en gang imellem, når vi ender at se noget fodbold. Men stort tillykke, og nyd dagen. Hej. Hej Eva. Stort tillykke med de 47. Jeg håber, du har det mega godt, og det går godt ud på jobbet op i klubben op nordpå. Så stort tillykke med de 47, og have det rigtig godt og rigtig god dag. Hej Jesper, stort tillykke med de 48. Jeg håber sat, at du får en dejlig dag. Du har altid betydet noget specielt for mig, for du har været min favoritmålmand, når vi spillede sammen på landshold. Og hvis ikke du indordnede det, så fik du bare et kryds, og så var det på plads. Men det er jo også dig, der har sørget for det her lortevejr. Det er sindssygt, mand. Nu må du tage dig sammen. Men 48, det er fandme fedt. Så er du stort tillykke med det, min ven. Vi ses. Hej. Der var lidt fødselshilsner til dig. Det er fantastisk. Man får lige bragt nogle minder frem med Tøfting og alle hans krydser, man har fået gennem tiden. Ja, fordi hvad handler der om med de krydser der? Jamen, det var ham og Gravesen under VM. Heroppe var det, ikke? Det var her. De indførte simpelthen, at hvis der var nogen, der sagde noget dumt, så kunne man give et kryds. Og når det først var sat, så kunne man ikke tage det væk. Og så var det bare en lammer. Så vi havde et landshold, der rendte rundt med blå og lilla skulder under hele slutrunden. Altså, og så husker jeg jo, at vi sidder til afslutningen i Nyhavn, hele landsholdet. Mm. Og jeg har fået lidt at drikke, ligesom resten. Og jeg sidder ved siden af Tøfting. Så jeg sidder og bare uddeler krydser hele aften til ham. Og han siger ikke noget. Så lige pludselig står vi nede på pissoiret. Og så siger han bare, målmand, jeg skylder vist et kryds, ikke? Du kan vælge at bare tage to nu, eller så giver jeg dig resten af aftenen. Så må jeg hellere tage. Jeg kom næsten kravlende ud, altså. Sagde han så hårdt, altså. Det var stærkt. Ja. Jamen, fantastisk. Og selvfølgelig skal du heller ikke snydes for en lille kage, for det er din fødselsdag. Så det har vi selvfølgelig sørget for til dig. En vaskeægte målperson skal du have. Det se nu der. Det er flot, du. Værsgo til dig. Ja. Og så er jeg rød og hvid. Det er jo ikke mange kampe, jeg har fået. Nej. Jeg har siddet mange gange på bænken. Folk er lidt i tvivl om din alder rundt omkring. Ja, kan du spørge det? Det er sindssygt, der står 47. Ja. Det bliver du ikke 47. Og nu kæft. Jeg var helt sikker på, at blive 45. Benny var helt oppe i en rund fødselsdag. Ja, det er jo. Ja, Benny, han nærmer sig også 70 nu, ikke? Altså. Efter du ude efter ham sidste uge. Ja, jeg var lidt efter ham. Det nævnte han så ikke noget om. Nej. Så, Benny. Der er mange gode historier på Benny. Ja. Der er mange gode historier. Prøv her, jeg tænker, at vi skal da næsten lige starte med en af dem, I to. Fordi at I kender hinanden helt uhyggeligt godt, og Flemming, kan du ikke lige prøve at sætte lidt ord på målmanden herovre? Jo, målmanden kom jo fra Viborg, ikke? Sammen med Graversen.
Og fra dag et gjorde begge et stort indtryk og var med til, at vi, jeg lyder at sige, får vendt skuden. Men Jesper har altid været, kan man sige, topprofessionel på banen. Og har været god, ikke alene på banen, men også uden for banen. Har været med til, at omklædningsrummet har fungeret. Og det blandede jeg mig ikke så meget i, men alligevel fik jeg jo mine rapporter. Ikke mindst for diverse trænere om, hvad der foregik. Og jeg lod så om, jeg ikke vidste, hvad der foregik indimellem. Men indimellem foregik der nogle spændende ting, og det tror jeg ikke rigtigt, jeg skal fortælle om her. Men Jesper har været... Også efterfølgende, hvor Jesper holdt op, og hvor jeg holdt op, ser vi hinanden privat engang, men ikke ofte, men privat. Så det er, har været et venskab for livet, vil jeg kalde det. Og jeg husker også hans fødselsdag i dag. Det gjorde du nemlig. Jeg har fået en flot snaps i dag. Så... Var det mærkeligt at have med en så professionel målmand, som måske kunne være, tør jeg sige det, en have lidt sjove tendenser uden for banen, sådan, så det var sådan lidt todelt? Jo, men jeg tror ikke, at Jespers sjov uden for banen, som du kalder det, var ikke sådan, at han trænede jo seriøst. Ja. Og, jamen, det var også sådan i privaten måske, jeg tænkte, hvor det nogle gange kunne ramme jer lidt som klub i ny og næ og sådan noget. Ja, men der er ingen grund til at lave overskrifter. Nej. Jesper, prøv lige at fortælle lidt om, når du, eller om dit forhold til den gode Danø herovre. Nej, men det er jo fordi du det blev jo så klart, glad, kan jeg sige, da vi sagde, han kom. Ja, det gjorde jeg, fordi at Flemming har altid betydet meget for mig og i min karriere. Altså, FCK var den vigtigste tid i min karriere. Også var det de fleste oplevelser, positive oplevelser. Men Flemming var jo altid kendt i truppen for ham, der... Altså, vi var alle sammen hans sønner næsten, følte vi. Ja. Altså, en ting er, at han gjorde rigtig meget for klubben og for holdet, men ude for banen hjalp han os også. Altså, man kunne altid ringe til Flemming og få hjælp, om det var i nød. Nogle af os havde brug for det en gang imellem, eller jeg har også siddet op på hans kontor og fået en skideball, og altså, den var jeg også. Men man kunne altid stole på, at han bakkede os op og var der for os, så det har altid været specielt. Det skaber en kæmpe tryghed også, ikke? Som spiller, som individ og som menneske. Du altid har en på din arbejdsplads. Du kan gå til på den måde. Ja, men også det der med, at man ved godt måske, det kan være folk, der har trådt forkert. Men han gik altid ud og støttede os offentligt. Ja, ja. Og så han tog også meget balladen også, ikke? Ja. Har det været vigtigt for dig, at dem i klubben har haft den følelse, som Jesper beskriver? Ja, det var vigtigt for mig, at man har en god arbejdsplads. Mm. Det var vigtigt for mig, at have en fornuftig kontakt med de forskellige spillere. En af de ting, jeg skulle lære, eller det var, når vi havde fodboldspillere, lavede kontrakt med en fodboldspiller, og så lavede man en kontrakt over 2 år, 3 år, eller hvad det var. Det var, når de holdt op. Det kunne jeg næsten ikke. Jeg skulle vende mig utrolig meget til at sige, hvad fanden holder de op for? De er jo kommet i systemet, og så videre. Indimellem blev jeg måske lidt, ikke for tæt på spillerne, fordi jeg holdt alligevel afstand. Det var ikke sådan så, at jeg, kan man sige, så de fleste privat, og det er meget få, der har været i mit privat hjem. Mm. Men de skulle vide i hvert fald, at de altid kunne komme til mig. Ja. Min dør stod altid åben. Og det tror jeg også, at du kan sige, at de spillere, der har været i FCK, at de har både set mig hjælpe, men de har sagt mig også set mig skælde ud. Mm. Det er helt sikkert. Men det foregik bag lukkede døre, som der er sket meget. Altså, der er sket meget fra den dag, jeg kom i FCK. Mm. Der var nogle spolerede, en helt anden moral, der var omkring det at træne, og hvordan man opfører sig uden for banen og på banen, og så til i dag. Det tror jeg, man kan skrive en bog om, at det er helt, helt, helt anderledes i dag. Hvordan synes du, det ser ud i dag? Hvad tænker du på? Mm. Med det, du beskriver her? Frem for den tid, du var der? Jo, altså, det er topprofessionelt, og man kan sige, dengang havde man en træner, en hjælpetræner, en målmandstræner, og så havde man en fysioterapeut og en massør. I dag er staben jo, altså rundt om holdene, både på klubholdene og på landsholdet, den er jo større end selve spillertruppen. Ja. Ja. Så der er sket noget, man kan sige, det er... Der er nogen, der siger, at det er blevet mere professionelt. Jamen, det var det faktisk også dengang. Men det er anderledes. Men det er hele vejen rundt omkring fodbolden. Mm. Det er helt sikkert. Fra at
at du havde amatører, der overtog en fodboldklub til i dag topprofessionelle mennesker, der sidder der. Forstået på den måde, der er nogen, der har forstand på det, andre ikke forstand på det, men det er, der er sket en masse i fodboldens verden. Er det blevet for professionelt? Nej, det synes jeg ikke, men det er jo rigtigt, som Flemming siger, at dengang var det også professionelt. Der var det virkelig professionelt. Altså, jeg kunne mærke kæmpe forskel at komme fra Viborg til FCK, altså med de forhold, der var der. Mm-hmm. Men vi har også snakket om herinde tidligere, hvor kunne vi måske bragt vores karriere hen, hvis vi har haft de muligheder, de har i dag med kostvejleder og diverse fitnesscoach, og de træner på en helt anden måde i dag, og det er jo mere atleter fodboldspiller for mig i dag, end vi var. Fuldstændig. Der tror du, kom du stadig havde spillet den dag i dag, hvis jeg der ved jo ikke, om, jeg ved jo ikke, om min kropsbygning passer så skide godt ind i de 17-18-årige, der kommer frem nu om dagen, men jeg skal også være ærlig at sige, at allerede da jeg kom, nu er jeg jo den yngre generation, men da jeg kom frem, der sagde de ældre også det samme om os, da vi kom frem. Så jeg tror, jeg har været sådan en mellemstadie, hvor det var, der begyndte at komme fokus på alle de ting, men ikke helt på det niveau, som det er nu, vel? Det er der ingen tvivl om. Ja. Men Flemming, hvad laver du i dag? Nu hvor at, vi ikke, udover at finde dig selvfølgelig på lægterne i parken. Jeg er blevet pensionist og trådt ud af private årsager af de fleste bestyrelser, jeg har siddet i. Men jeg hjælper fortsat nogle unge mennesker inden for forretningslivet og er mentor for dem. Jeg skriver fortsat på et par bøger, om de nogensinde bliver udgivet, det ved jeg ikke. men hvorfor tror du ikke det? Jo, det kan de godt. Det kommer jeg på, om jeg gør dem færdige. Men desto mere jeg researcher i det, desto mere irriteret bliver jeg over, at mennesker, der burde stille sig frem og fortælle sandheden omkring de emner, der er, de er meget få. Tingene har forandret så meget. Folk mangler mod til at fortælle sandheden, og så kan vi så diskutere, hvad sandheden er. Og du vil ikke fortælle deres sandhed? Ja, det kan du jo godt, men jeg vil gerne have den bekræftet. Ja. Savner du fodboldverdenen? Det eneste, jeg savner faktisk, det er omklædningsrummet. Ja. Og selvfølgelig også det forretningsmæssige. Jeg savner omklædningsrummet. Jeg savner helt banalt busturene sammen med Ståle. Og hvor meget, må jeg spørge, det ved jeg jo ikke, det er ren nysgerrighed. Hvor meget er du en del, altså med den position, du har dengang, en del af omklædningsrummet? For det mærker som om du var meget i forhold til, hvad man har oplevet andre, men hvis man må spørge om det. Altså, hvor meget du gerne spørge. Ja. Altså, jeg var med til alle kampene, og som regel tog jeg også med bussen. Og når vi rejste til udlandet, så, men det var ikke sådan, at jeg var på træningsanlægget hver uge. Nej. Jeg havde travlt med meget andet. Med forretningsdelen også. Men og det var jeg, og du fik den der kontakt med de forskellige, som var, det kan du godt savne, men stadigvæk, det er ikke sådan, at jeg ligger vågen om natten. Nej. Altså, jeg ser alle kampe, også kampe, der foregår i provinsen. Og bliver modtaget helt fantastisk af de forskellige klubber rundt omkring. Det er simpelthen en fornøjelse med den røde løber rykket ud. Selv Brøndby, de henter mig derhjemme. Hvis man har gjort indtryk i så mange år, så kunne man jo håbe, det var sådan. Det er i hvert fald en af de klæder, der har været ved fodbold. Mm. Og det må man sige, at du har. Og nu nævner du Brøndby, og det bliver vi simpelthen nødt til lige at runde en gang, fordi ugens bødebæt i sidste uge, og selvom vi har pænt besøg, og der er fødselsdag, så skal vi altså lige få kigget på det en gang. Fordi I to, I skulle gætte resultatet af Brøndby FC Midtjylland, og jeg fik jo nævnt tidligere, det er ældre program det her. I har ikke formået at ramme en af vores bødebæt til nu. Hvad mener man om det? Der er noget, der hedder bad beat i poker, hvor hvis man ikke rammer. Som jeg siger, alle de der fodboldspillere, der bliver eksperter. Det giver sig selv, jo. Ja, fordi Flemming sagde faktisk noget ret klogt, da vi sad herude. Han siger, at det tager 6 år blandt andet at blive læge. Ja. Og det tager 6 år at blive, hvad sagde du ellers? Ingeniør. Men du kan blive fodboldekspert, hvis du har spillet i anden division. Du kan blive fodbold. Der har vi jo spillet 20 år. Der synes jeg alligevel. Ja, altså, jeg har hørt Flemming, det er min pointe. Jeg har hørt Flemming sige mange kloge ting allerede, men det er ikke en af dem. Fordi vi har spillet fodbold hele livet jo. Så det er jo en uddannelse. Jo, men hvis man holdt sig til de såkaldte eksperter, ingen nævnt, ingen glemt, holdt sig til at udtale sig om det fodboldfaglige og kloge sig, men hvis man begynder og diskutere om spillerkøber, spillersalg og regnskaber og sådan noget, så grummer jeg til jer. Det må jeg indrømme. Ja, det holder mig også for forhold. Jeg skulle til at sige, det holder jeg. Folk kunne hælde sig til os. Der er jo nogle også af selvom de ligner to regnskabsdrenge herovre. Der er jo nogen, hvor man kan undre sig over, at de ikke bliver headhunted og bliver sportsdirektører i klubberne.
For de er fandme så kloge, så de kan undvære halvdelen af røven, ikke? Hvem kunne det være, Flemming? Undskyld, hvad? Hvem kunne det være, du synes, udtaler sig, så de kunne gøre sig fortjent til det? Ja, fortjent, det ved jeg ikke. Altså, sportsdirektør, det er et af de nemmeste jobs i verden. Og selvom de piver over, de arbejder meget, ingen nævnt, ingen glemt igen. Men der er nogen, som både stiller hold og som gætter sig frem til alt muligt andet. Det hører med til spillet. Det er anderledes i dag. Der er så mange eksperter, og man citerer hinanden, og der er podcast og alt muligt andet cirkus. Det tror jeg nok, at der er jeg blevet for gammel. Jeg orker næsten ikke at følge med. Men er det fordi, du mangler det personlige i det? Nu, jeg tænker også på, at nu, når du nævner dengang, så var I, det er helt ned til staben, I er en 6-7 mand. Og nu er der 30 mand. Er det det personlige, du mangler? For jeg kan jo også godt mangle nogle af de karakterer, som jeg synes, jo, vi var dengang. Jeg tror, det er svært at decidere, at det er en lang. Ja. Det kan vi have en lang udsendelse om. Men jeg siger ikke, det er dårligt i dag. Du må endelig ikke misforstå. Jamen, det gør jeg heller ikke. Jeg hører, hvad du siger. Men jeg tror, at jeg hørte, når DBU rejser, for eksempel, som vi talte om før, jamen, så er det jo kraftedeme, at vi ikke må gå ud over mange mennesker. Ikke? Og det vigtigste er jo, altså fodbold bliver gjort, altså et fodboldhold bliver gjort, som om det er den store videnskab, om at hvordan man motiverer, og hvordan holdet skal være dit og dat. Og du læser, nu er jeg med min gode ven Peter Ankersen, som spiller et par brandkampe, og han har ikke fået forlænget sin kontrakt, og alle er op og stå over, hvad er det for noget? Jamen, vi skal jo ikke gå mere end fire. Nogle måneder tilbage, der ønskede de samme, at han skulle gå af fløjten til. Og ja, det er meget sort video. Det går det så hurtigt. Det er sort og hvidt det hele, ikke? Og Næs, som er en fantastisk træner, jamen, han var helt på den grønne gren, ikke? Og så tager de tre kampe, og så skal han væk. Og, altså, alt det cirkus der, jeg orker det ikke. Nej. Men jeg har det der med, hvis jeg lige holder fast i det der med kommentatorerne, fordi en ting er, jeg er med på det der, alle kan jo have en mening og sådan noget, men når man, for jeg kan godt lide at sidde, når jeg ser fodbold, og høre, altså jeg lægger mere i det, når det kommer fra nogen, der selv har været der. Men jeg har selvfølgelig også nogen, jeg ikke kan holde ud at høre på. Og der er selvfølgelig også nogen, der synes, jeg er en bøgetøj at stå og høre på. Men noget af det, når jeg skulle stå, og hvis vi skal stå og snakke om fodbold, så det, jeg har sagt til mig, det, jeg skal ikke glemme, at jeg selv har været fodboldspiller. Fordi det synes jeg er det værste, når der er nogle fodboldspillere, der kommenterer, som lige pludselig har glemt, at de selv har været der, og så starter. Ja, det synes jeg er vigtigt. Min meget, meget fine ven, Thomas Gravesen, synes jeg for eksempel, han er spændende, han har godt tv, han er, kalder en spade en spade, men en gang imellem kunne man godt tænke sig at sige, Thomas, har du husket, da du selv var spillet fodbold? Altså statement omkring, hvem der er værdig på at spille på landshold osv. Ja. Det synes jeg ikke, han kan være bekendt. Men han er godt tv, og han er også en god fyr. Og os, der kender ham, er klar over, at selvfølgelig mener han det, men det kan være sårende. Og som spiller, der siger, vi læser ikke karakter, og vi læser ikke dit og dat. Det gør de. Ja, selvfølgelig gør de. Du kan godt ikke skrive, at værnet hedder. At nogen, der har spillet på landsholdet i lang tid, og de lige pludselig ikke er værdige, det er et dumt ord, ikke? Ja, ja. Jamen, jeg tror, at en der spiller læser mere end fans. Altså, jeg kan huske, altså, jo ældre man blev i karrieren, jo mere ro kom der på det, men som helt ung, altså, jeg læste jo helt ned til de mindste ting, fordi man var utryg, og man var usikker, og man var ny i det her voksenliv. Og så kan du tage karaktererne, David, efter et fodboldkamp, så kan du tage jeres tipsblad, du kan tage BT og Ekstrablad. Så kan man sætte og sidde og sige, har de set samme kamp? Men det har man altid tænkt, ja. Der er en, der får 1, og en, der får 6, ja. Og så videre. Og ja, okay, det er en del af gamet. Og der er jo så meget ved fodbolden i dag, altså med, at I citerer hinanden, og tipsbladet citerer dit, og så citerer man BT, og den, og den, og den, og man kører rundt i lortet, ikke? Ja. Det er rigtigt, men jeg kan huske, der er en periode med landsholdet, hvor jeg føler, at der er en 3-4 spillere, der får den samme gode karakter hver kamp. Lige præcis. Og Christian Eriksen, der var en periode, hvor han lige meget hvilken kamp han spillede, så var det 10, ikke? Eller 5 bolde maksimalt, ikke? Og det var sådan lidt, hvor jeg tænkte, det er næsten forårsindtaget nogle af de ting der. Men det er også svært, tror jeg, at sidde med og pege lige ud, hvem der skal have 3 bolde, og hvem der skal have 2 bolde. Du skal sidde og dømme 22 spillere, plus indskifter. Ja. I gamle dage, i starten, jeg var i Superligaen, der var der jo journalister, der dækkede en kamp, og så skulle de lige fra Odense nå til AGF, og dække og så gik karakter på 4 hold. Ja.
Altså, jamen, så kan du ikke... Det kan du ikke jo. Altså, så kan det ikke være, at de ser den i hvert fald. Men det er rigtigt. Det er de færreste fodboldspillere, der ikke sidder og læser. Ja, ja. Sådan, det gør. Ja. Men det er de sociale medier, ikke? Og som man... Hvor det kører rundt det hele. Jeg har gjort det ekstremt jo. Der, ja. Men det er ikke noget, der forstyrrer min hverdag mere. I gang imellem, så smiler jeg. Men jeg elsker at se fodbold uden lyd. Uden lyd? Nej, jamen, lyd forstået, hvor du hovedet... Du kan jo i dag på de forskellige... Gå ind og se en kamp, hvor du kun kan høre stadion. Ja. Spændende, ikke? Det kan jeg godt lide. Ja. Men der er også du træt af at høre på kommentatorerne? Ja, nogle kommentatorer prøver mig ikke om. Altså, er ikke gode, synes jeg. Mm. Men andre synes... Altså, smag og behag er jo forskellige. Mm. Og, men det interesserer ikke mig, at højre bak har en fætter, der har spillet for 20 år siden. Eller der er i den pågældende by, der er en flot kirke. Det interesserer mig ikke. Det lyder nærmest. Hvem er det, du synes, der kan finde på at sige sådan noget? Men det bliver meget udenomsnak nogle gange. Det er meget udenomsnak, og så synes jeg, at forskræben meget ofte snakker man om relevante ting, og det fortsætter så, at det er det samme, de taler om, både før, ind i kampen og efter. Ja. Men altså, okay, jeg skal ikke lege smagsdommer, men jeg taler kun for egen regning. Ja. Hvem er du træt af at høre på? Det synes jeg ikke, jeg skal sådan slynge ud, men... Niels Christian Frederiksen er absolut ikke favorit. Men men Niels Christian vil til hver en tid, uanset om vi stillede 100 op og stillede en quiz omkring sport, vil Niels Christian vinde. For han er eddermame vidende omkring sport. Det er der ikke nogen tvivl om. Det men han er for mig irriterende at høre på. Ja. Men Flemming, kunne du finde på nu, også fordi vi snakker om, at du bliver taget så godt imod i alle klubber, og du er jo, selvom du ikke på den måde er en del af fodboldverdenen længere, så kan man ikke komme uden om Don Ø. Kunne du finde på at gøre et comeback? Nej da. Nej, gud. Nej, det var søren da. Hvorfor ikke? Det havde jeg haft mange muligheder for. Jeg har fået tilbudt i mange, både bestyrelsesposter og alt muligt andet halløjse. Så gav jeg i udlandet også. Det kunne jeg ikke tænke mig. Altså, jeg er FCK, og folk kan flytte. CV kan være sportsdirektør i FCK og flytte ind til Brøndby. Der sker ikke det store ballade ved det. Der er andre, der kan flytte fra klub til klub. Min kære ven i Aarhus kan flytte fra Randers til AGF, og der sker ikke noget ved det. Men hvis jeg gik ud i morgen og sagde, at jeg føretræder ind i bestyrelsen i Brøndby, så tror jeg sgu ikke, jeg overlevede. Jeg tror, at der er nogen, der vil knalde mig ned. Jamen altså, hvilke ting? Både Brøndby-fans og FCK-fans. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg tror, du har lidt ligesom mig, og du har en helt anden og en længere overræk i FCK, end jeg havde. Men altså, jeg blev engang spurgt i Onsite om for en rigtig pengestørrelse, om jeg kunne se mig selv i Brøndby, og ville aldrig gøre det. Så tror jeg faktisk heller ikke, jeg vil overleve. Fordi jeg var altid en af de FCK-spillere, som var meget udsat. Ja, det var efter, der Brøndby-fans. Ja, altså vi havde jo sådan nogle træningskampe, hvor jeg ligekamp, som vi kaldte dem, ude på Brøndby Stadion, og hvor vi skulle stille med nogle reserver og sådan noget, og så os, der ikke skulle spille, skulle ud og se den. Mm. Men der fik vi jo at vide op fra, at vi måtte ikke tage, eller jeg måtte der ikke tage. Der var nogen af der ikke skulle komme. Ja, jeg skulle ikke sidde op på tribunen. Var det Flemming, der fortalte dig? Ja, han var en af dem, ja. Det var han. Altså, jamen, det blev gjort. Jeg blev troet på livet et par gange. Mm. Er du det? Ja, det er Brøndby-fans? Ja. Men ikke i dag. Altså, jeg kommer på Brøndby Stadion og ser FCK-kampen og et par andre kampe. Jeg var ude her forleden dag, og der er ikke nogen, der siger noget. Nej. Men har det holdt dig tilbage? Nej. Jo, selvfølgelig har det holdt mig tilbage, fordi du må tage nogle trusler alvorligt. Mm-hmm. Men nu taler vi om det, ellers taler jeg aldrig om det. Mm-hmm. Fordi hvis du taler om det, så bliver det avishistorie, og så er der nogle andre idioter, der finder ud af, at det måske er en god idé. Mm. Men jeg har det udmærket med... Ved Brøndbyfest, der er stadigvæk nogen, som sender mig mails op til Brøndby-kampen, som ikke er så rare. Det er utroligt. Og der er stadigvæk nogen, der sender mig MobilePay om at betale 1964 kroner til MobilePay. Det er sgu da meget sjovt, er det ikke? Hallo, jeg grinte og synes, at det var sjovt de første, men når du har fået 100 stykker af dem, og du sletter dem. Men der skete jo det interessante, at to gange, at der var to genier, der havde sendt mig 1964 kroner. Der ville de have dem tilbage. Og de ringede så dagen efter. Ja, de har altså ikke råd til at miste derude, drengene. Vi vil aldrig nogensinde gøre det mere, osv. Der var jeg iskold og sagde, tak for pengene. Præcis. Det var pænt af dig. Men de er indbetalt til kræftbekæmpelse, og du kan få en kvittering for det. Men, har du nogensinde sendt dem i deres regning? Har du accepteret nogle af anmodningerne? Aldrig. Det kunne jeg da ikke finde på. Men det der med, at noget kan ske... Altså, nu kom de så til at sende pengene til dig. Jeg kan huske, at jeg stod inde i parken en gang med
alle Brøndby-tilhængerne bag i mig. Og der var en Brøndby-fan, der simpelthen blev så sur på mig af en eller anden årsag, at han kaster hans telefon i nakken på mig jo. Han glemmer at tage SIM-kort ud og sådan noget, så næste dag bliver ringet op af politiet, så siger de bare, at de jo bare kunne åbne telefonen og trykke på far, og så hvem er det sådan, ikke? Ja, men du kan jo se, hvem det er. Ja. Med telefonnummer og det hele, men du må jo ikke offentliggøre det. Altså, det er jo en af en mærkelig halløjser. Men altså, ellers ikke. Altså, hvilke klubber har du fået tilbud fra? Jamen, det er sådan set ligegyldigt. Og det er jo gennem mange år, ikke? Men som sagt, jeg bliver modtaget helt fantastisk. I Midtjylland, der er den røde løber urullet ud hver eneste gang, jeg kommer. Jeg har lige fået sendt VIP-billetter til vores kamp mod Silkeborg. Og, altså, det er virkelig, og jeg mener helt oprigtigt, en kæmpe glæde, at vi er modtaget på den måde. Jeg synes, det varmer faktisk mit hjerte at høre, at den slags bliver gjort. Det ved vi jo ikke. Det synes jeg faktisk er dejligt at høre, Danmark, vi stadig tager os tid til at sætte pris på dem, som har været i fodboldverdenen på den her måde. Det vidste jeg ikke, så det synes jeg er fedt at høre. Men det er ikke FCK, der er jeg ikke velkommen. Det er sådan en helt anden sag. Og hvorfor er det altså? Jamen det er, for det ene af ejerne primært, men det er jo ikke bare ham, Skjærbæk, så du kan give skylden for det. Bestyrelsen må åbenbart være enige om, at jeg personer non grata, ikke? At der blev æresmedlem, og det blev snuppet fra mig i en eller anden løgnhistorie. Og selvom jeg har søgt nogle gange og skrevet, og så skal vi ikke sætte os ned og få ryddet det. Men altså, jeg hilser på dem derinde og går ind til kampen. Jeg er personer non grata. Alt, du ser jo ikke billeder af mig. Alt er sat, Nej, det er taget ned. Og i FCK's historie, der er jeg også pillet ud, ikke? Og med alt respekt. Er det så spillerne, du får billetter i? Det ved jeg ikke. Jeg får af sponsoren, ikke? Ja. Men det er ikke noget problem. Lige i starten må jeg indrømme, at jeg tænker, hvad fanden er der for? Det vil da være mærkeligt, hvis det ikke rammer en, synes jeg. Altså, jeg forstår godt, nu er der gået lang tid, og du er, hvor du er i livet og har roen med det hele, men det vil da være mærkeligt. Altså, jeg kender dig jo som nærmest FC København på en eller anden måde. Altså, jeg kender men det er jo stadigvæk mange, der gør. Altså, op til alle kamp får jeg stadigvæk de der 100 mails om billetter og alt muligt andet bævler kan ikke, hvor folk har glemt det, ikke? Men du må regne med det. Det er jo snart 10 år siden, jeg har holdt op den. Men det tror jeg virkelig ikke, folk de tænker over, for jeg har det på samme måde. Det kommer helt bag på mig. Og det kan du også mærke i din indbakke. Gør det indtryk, at folk forbinder dig så meget med FC København? Det gør jeg ikke, jeg tænker på til dagligt. Det er jo ligesom, når du Jesper garanteret også oplever, og folk oplever, at når du er i Tivoli, så er folk, der vil autografer og fotografere os og så videre. Man ligger, og det lyder lidt, du lægger ikke mærke til det, men dem, du er med, de lægger mærke til det. Ja. Og, men måske det gør indtryk, at det kan de aldrig tage fra dig? Nej, men jeg gentager igen uden, at det skal det er ikke noget, jeg ikke sover om natten af. Men jeg må da indrømme, at det er mærkeligt, at det, du har været med til at skabe, at historien. Det er også derfor, jeg ikke får reklamere for en konkurrerende rand. Vi er ved at lave en dokumentarserie, som over nogle afsnit, som vil fortælle, set fra min stol, selvfølgelig, FCK's historie. Og det er jeg spændt på. Det glæder mig til. I slipper ikke for det. Vi skal lige samle op på ugens bødebet, Bøjsen. Du gætter 2-0 til Brøndby. Ja. Lige ved næsten. Ja, det synes jeg alligevel. Ja. Synes jeg alligevel. Du roser der faktisk den her gang. I plejer selv at rose hinanden for at komme tæt på. Jeg synes, I var tættere på 2-2 end 2-2 gætter du målmand. Anden halvleg, der er de bræsset, Brøndby. Der er det spillet til et mål, ikke? Ja, det er nok rigtigt. Ja. Okay, men kæft, han er der. Han er varm Suzuki. En ting, man jo udover FC København aldrig kommer til at glemme dig for, det er din performance i Klovn. Nå. Ja. Ej, den er legendarisk. Og den er jo fuldstændig legendarisk, og vi kunne faktisk godt tænke os at få at vide, hvordan du kommer til at optræde der. For du spiller jo fremragende. Der er jo ikke nogen instruktion på. Altså, Kasper har jo kendt i mange år, og de kontakter mig, om jeg vil være med. Og jeg havde ikke tid på det tidspunkt, så endelig finder vi et tidspunkt for det. Og det er bare en fantastisk oplevelse. Altså, det kommer lige. Altså, det er jo ikke sådan, der bliver sagt, du skal sige sådan og sådan. Men du optræder også meget bare som dig selv. Man kan mærke det bare for hjertet af. Ja. Og det er jo en, der virkelig er blevet set. Og jeg ved, at de har de ikke noget på et eller andet sted. Jeg tror, det er faktisk en af de tre afsnit, der er set mest. Det tror jeg gerne. Og
Men det er meget sjovt. Også Storebælt-reklamen, jeg lavede med Mads Mikkelsen, den er også blevet set helt ekstremt. Hvis jeg lige må spørge til klovn igen, og du, du er slet ikke i familie med Vanessa? Nej. Og det synes jeg også er sjovt, for jeg er 100% sikker på, at I er meget tætte. Det er heller ikke mit hus. Nej, det er heller ikke det. Nej, okay, det vidste du selvfølgelig. Jeg får aldrig, der er aldrig nogen mennesker. Jeg har været meget i medierne, men der er aldrig nogen journalister eller tv-hold, der har kommet med hjem. Ikke filmisterien, nej. Der er vi holdt privat. Ja. Men Flemming, jeg har faktisk, nu skal jeg ikke sige for meget, fordi at, vi skal quizze lidt om både Bøjsen og jeg senere, men jeg har lavet nogle havgrønskugler til dig. Nu ved jeg ikke, om det er noget, du kan lide selv i virkeligheden. Jo, jeg æder dig en havgrøn. og gimmicken her det er, at du skal tage to. Du skal tage en fra en af de to rækker, en fra en af de to rækker. Skal du fortælle mig, hvilken en af dem, der er håndrullet? Det synes jeg. Skal jeg kigge på dem? Så hvis du smager bare en bid af den, og en bid af den, så kan du fortælle mig, hvad for en, der er håndrullet, og hvad for en, jeg ikke har brugt hænderne til at rulle. For du er jo ekspert på det område her. Det vil jeg mene. Fy for sand. Ja, det er en snavn, kan jeg ikke smage forskel. De er lige at ringe begge to. Ja. Er de ringe, synes du? Nej, det er ikke min smag. Men det er ikke lige dit smag? De er okay. Var de bedre, dem I lavede i afsnittet? Jeg smagte ikke nogen af dem. Du kan se, hvad der skete med Frank. Det kan blive en tyndskid, ikke? Men det er jo sjovt, at alle sammen lige siden har man jo altid tænkt, når der er nogen, man bliver tilbudt havgrønskugle af. Ja. Så spørger man lige, hvem har dem? Det er ikke kun havgrønskugle. Jeg har de små unger, der vil have det. Det er ikke kun havgrønskugle. Jeg har tænkt lige siden, at når noget børn har været, så er jeg nervøs omkring det. Jamen det har man været. Det har jo skabt en helt gimmick. Jeg vil jo sige det sådan, at den var håndrullet, den der. Det var den, okay. Og det er gjort her i morges. Fuldstændig. Og du går pænt. Jeg smager bagefter. Ja, siger han. Superliga. Mm-hmm. Set med dine øjne lige nu, Flemming. Prøv lige at sætte nogle ord for dig. Jamen, den har jo altid været mere spændende, end den er nu. Nej. Altså, vi efter Nordsjællands seneste kampe, så er der lige pludselig blevet fire hold, der kan blive danske mestre. Og det er jo sådan, at efter hver runde, så kan eksperterne jo komme frem med nye prognoser og alt muligt andet, bævler kanel, ikke? Så jeg synes, den er utrolig spændende. Vi står også hver gang og snakker om, at nu kan man egentlig sætte en ny favorit på værdigheden. Jeg tror faktisk endda, at vi har sagt, at det er lidt farligt at hver uge efter uge stå og sige, hvem man mener nu og hvem man mener nu. Det kan man næsten ikke. Jeg tror, det er godt lige. Ja, og det er jo det. Så, men hvem der bliver det er jeg usikker på. Hvem der bliver mester? Ja. Jeg tror, at sådan vil det være, indtil vi er færdige. Der er 6 runder tilbage, ikke? Vi vil efter hver runde sige, nu er det ændret til dit og dat. Men altså, som jeg sagde før, alle fire hold kan blive danske mester. Men det er også endnu mere spændende nu, når altså, de har virkelig fundet melodien op i Nordsjælland. Ja, også fordi de spiller ikke under det samme pres. Nej. Det gør de bare ikke. Og de spiller frit, de unge spillere der. Jeg tror, presset er der nu. Ja, det kommer jo nu. Ja, ja, og så tror jeg, at det bliver afgjort på udebanen, altså om deres performance, ja, ind i parken, skal de spille, ikke? Og jeg ved ikke, hvor de skal spille. Hvem er det, de har på søndag? Brøndby. Ja, det er hjemme, ikke? Hjemme. Ja, ja. Det er en afgørende kamp, ja. Ikke? Det er de alle sammen. Og jeg synes, uden at AGF og Vejle skal blive fornærmet, at FCK har det nemmeste program. Men havde du samme opfattelse, min opfattelse efter FCK's sejr inde mod Silkeborg, der kunne man også se vigtigheden af den kamp. Mm. Fordi der var det tydeligt, det var resultatet, der var vigtigt, i stedet for, at vi skulle spille meget fremadrettet, og altså, det var meget kontrolleret indsats. Det var jo sågar lidt nervøst. Ja. Altså, vi skal have 3 point i den her kamp, der har altså bare ikke noget at gøre ved det. Det må ikke glippe i den her kamp. Det tror jeg. Og sådan er det hver kamp for dem, ikke? Altså, FCK og Nordsjælland skal jo vinde de resterende kampe. Ja. Ja. Og så må vi se, hvad der går. Og så AGF, om de er så koncentreret om pokalfinalen. At, det så sådan ud her. Ja, det var ikke en indsats, de kunne være bekendt. Tror du, FCK kan hente den? Altså, jeg ved godt, at jeg har et FCK-hjerte, og jeg måske er lidt farver og sådan noget, men jeg har jo sagt FCK hele vejen, at jeg tror, de kommer. Ja, det tror og håber jeg også. Men
Det er, den er svær. Den er så svær. Ja. Hvis du skal kigge ud over de fire hold, der spiller med medaljerne her, hvad for et har så det bedste organisatoriske setup? Jeg er ked af at sige det, at FC Midtjylland imponerer mig. Ja. Ekstremt meget. Både deres organisationer, de har været så heldige og dygtige, at de har fået Anders Holt Poulsen som ejer, og de har et træningsanlæg i IKAS, som er outstanding. De har udbygget deres stadionfaciliteter, så deres organisation er på plads. Men det kan du ikke sige, at den ikke er i Brøndby og FCK eller i Nordsjælland. Det er også på plads. Jeg er ekstremt imponeret af Nordsjællands setup. Og har en god ledelse. De har så godt lavet et kup ved at få Dan Hammer ind i bestyrelsen. Men det er jo fedt at kunne stå og sige, at fire klubber er på det niveau. 100%. Altså det er jo fedt at kunne sige. Jo, men alligevel, jeg tænker også længere for dansk fodbold. Det er jo en konstatering af FCK, det er dem, der har skabt pointene i Europa. Ja. Og jeg tror, at det vil være, ikke en katastrofe, for det er noget andet, men det vil være tæt på en katastrofe, hvis FCK ikke bliver danske mester. Og det bør de også blive med det budget. Det er dobbelt så stort som den næste. Når du siger katastrofe, er det i forhold til det fremtidige Europa og alt det? Ja, både for dansk fodbold og FCK. Ja, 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 ja. Det er ved ikke lige med, at jeg tror, at klubberne fremadrettet med den erfaring, de også fået i europæisk fodbold, så tror jeg, at vi får flere point fremadrettet. Jeg tror både Midtjylland og i hvert fald er begyndt at sige, okay, vi må skrabe nogle point sammen og blive mere internationalt hold. Ikke? Det er den kode, der ikke er blevet knækket rigtigt. Det er den kode, der ikke er blevet dækket rigtigt, og der er jo kæmpe forskel på det point, som FCK har fået så ned til den næste danske klub. Jamen, man kan jo sågar sige, at de skal være taknemmelige, de andre klubber på til en vis grænse. Jo. Ja, det tror jeg, de glemmer egentlig. Ja, det er det. Men det er utroligt spændende i år, jeg tror, altså, som jeg kigger på kampprogrammet, som jeg sagde før, så synes jeg, at FCK har det bedste, og så kan du altid, jeg har tilbydt Næs at sætte holdet. Men det vil han ikke høre på, eller hvad? Nej, det skal man ikke blande sig i. Men, jamen altså, fordi vil du kunne komme tilbage til FCK og gøre det bedre end den nuværende ledelse? Hvis du havde lyst? Nej, så vil der ske forandringer, om det er så en helt anden sag. Ja. Hvad for nogle forandringer? Jamen, FCK er kommet organisatorisk, må man klappe i hænderne for, at man har fået en Laursen, commercial director, som virkelig er systemponerende, og de har fået op til de der næsten 30.000 tilskuere til hver kamp, og har bygget videre på det, andre har skabt, og har gjort det godt, men det har også taget lang tid. Mm. Der har været alt for mange direktører, der har været alt for mange et par formænd, som ikke er performet, osv., men jeg synes i dag, synes jeg, at FCK gør det ganske udmærket, og jeg håber, at det, jeg har ikke hørt generalforsamlingsreferatet fra i går, men at der nu sker noget med parken, altså at den bliver udbygget, og at man får træningsfaciliteter, som er up to date, for ellers så løber de andre fra dem. Ja. Jeg læste også, at planerne er jo, at selvfølgelig de skal blive ude på tieren, og det er de i gang, og det håber de kan blive, fordi det er ligesom DNA for FCK, men det er jo noget med, at det bliver så stort nu, og kvindeafdeling også, og så videre, så spørgsmålet om de kan have plads til det hele derude. Mm. Men nu vil jeg simpelthen overlade tøjlerne lidt til dig, fordi at der skal quizzes med gode dernø. Jamen, vi har et par quizspørgsmål, Flemming, omkring den kære Bøjsen, om hvor godt du kender ham, og der er nogle valgmuligheder selvfølgelig. Men vi starter med den første. I hvilken klub fik Bøjsen sin professionelle debut? Og du kan godt få nogle valgmuligheder, hvis du ikke ved det. Jeg tror nok, det er Lyngby. Det er ikke korrekt. Det er ikke korrekt. Nej. Det er AB. Mm-hmm. Nå ja. AB. Gamle AB. Nummer to var Lyngby. Ja. Var Frimand ude på det tidspunkt? Nej, ude. Ja. Nå, ude. Han var ude. Han fik ikke. Altså lige da jeg kommer eller da jeg kommer op i seniorverden i AB, der er de jo lige banket en masse penge afsted. Ja. Så de er jo ikke så tilfredse med for eksempel Frimand. Jeg kender ikke, hvad der er rigtigt og forkert i det. Det gør jeg. Men som 17-årig der, der er du bare ikke interesseret i det. I den del er det jo på samme måde, tror jeg. Men jeg følger jo ikke med alle spillere, men du har spillet i AB, mm-hmm. Lyngby, mm-hmm. Brøndby. Ja. Så har du været nede i Israel. Ja.
Og Fremad Amager? Ja. Helsingør? Ja. Åh, du finder jo med alligevel. Der er næsten point for at kunne droppe dem. Føler du dig smiret nu? Og jeg skal lige sige, jeg vidste ikke, at Bøjsen var med her i dag. Så det er jeg ikke forberedt, men jeg følger meget godt med rundt. Det er godt nok flot. Men du har faktisk det der med Bøjsen. Han er jo den spiller i Danmark, der har været i flest klubber, så det vil også være svært at ramme alle sammen. Ja, ja, det er, jeg har også været i Sverige og i Holland også. Men, så jeg har han været et MP i FCK også på et tidspunkt? Ikke i min tid. Yeah. Hvordan har du det med det? Men, jeg kommer til, fordi, jamen, jeg har jo aldrig været i emne, tror jeg, i FCK, men da Nicolai Jørgensen brager igennem ind i FCK. Og jeg har gjort det ret godt på det tidspunkt. Både i Lyngby og i starten af Brøndby, der prøver vi at snakke os lidt op som makkerpar. Men jeg tror aldrig, det kom tættere på en dag. Men vi går faktisk ind i Zoologisk Have og laver et interview, hvor han selvfølgelig er en løve. Og ja. Jeg kan ikke huske, hvad Brøndby er. Der var ikke nogen brønde. Det er Nisbjørn. Ja, det er Nisbjørn. Der er noget der i hvert fald. Ja, ja. Men det kommer aldrig tættere på en dag. Nå, for så hørt. Nå, men så tager vi den næste. Bøjsen, han var sammen med Christian Eriksen og Sanka og Daniel Vass nomineret til årets talent. Men i hvilke år? Du får nogle valgmuligheder. Var det 2007, 8 eller 9? Og det var jo, må jeg sige, det er nogle flotte navne, du har nomineret. Det er godt nok med. Flot, skal jeg sige. Det er jo terningkast, jo. Ja, ja, det er terningkast. Jeg siger 7. Det var i 8, okay. Da vores kære Sanka, han vandt faktisk. Ja. Og det var... Ja, det var inde i, hvad hedder den bygning der lige ved Palads? Ja, det er Politikens hus. Er det det? Ja, ja. Det var en fed oplevelse, og ja, man kan sige, det var lidt irriterende at skulle sige, men det var jo på en eller anden måde mit peak jo. Altså, jeg skulle have slået igennem på øverste hylde der, og det gjorde jeg ikke. Så måtte jeg finde andre veje til at få en fin nok karriere, men det... Men så jeg har forkert agent. Ej, hvis lige der havde jeg Allan Nielsen, så jeg kan nok ikke sige, at jeg har haft en rigtig agent på det tidspunkt i hvert fald. Men, hvad tænker du, når du hører det navn? Ingen kommentar. Nå, for så. Jeg tror, det her det også bliver en lille gætleg. Men Bøjsen, han er faktisk nomineret til, eller kåret til årets spiller i første division. Men hvor mange gange? Og så tager vi den helt nemme. 1, 2 eller 3? I første division? I første division. Var det, du spillede fra Marmar? Eller? Lyngby. Ja. Så vil jeg sige 3 gange. Det burde du måske have blevet. Ja. Der står 2 her. To gange. Ja. Jeg tror, jeg... Men var det da, I røg ned og op hele tiden? Nej, det er faktisk 2 år i træk. Jeg tror, jeg er den eneste, der er blevet det 2 år i træk. Ja. Men jeg er måske også den eneste, hvor mange år spillede du Lyngby? Jamen, jeg spiller der over 3 omgange. Ja. 5 år, tror jeg. Ja. Du har haft mange agenter, kan jeg regne ud. Jamen, jeg har ikke lige så mange agenter som klubber, men det er nærmere en hård kamp. Men hvordan valgte du agenterne? Altså, var det fra mund til mund, at du hørte, at nogen blev anbefalet, eller du simpelthen, når det ikke gik så godt i sted? Både nogen, der rådede mig til det. Man kan sige, Nissen er jo ham, jeg har længst. Ja. Nissen? Ja, okay. Advokaten? Ja, ham har jeg jo en 7-8 år, så det er faktisk mere i mine tidlige år, at jeg har den store tendens til at skifte lidt rundt i det, ikke? Ja, okay. Ja. Jeg fik ham jo efter FCK-tiden. Men jeg havde jo Åbring dengang. Åbassen, ja. Stor no, mand. No comments. No comments. Jeg har Michael Johansen, Allan Nielsen. Så har jeg John Møller, ham der er ude i masterclass i Brøndby nu. Og så har jeg næsten, jeg kan ikke huske, om jeg har haft en mere. Så har jeg haft nogle i udlandet jo, men du ved, som hjælper lidt til. Så jeg tror ikke, det har været lige så voldsomt som på klubsiden. Nej. Nå, men så skal jeg lige høre, Flemming, om du ved noget om Amanda. Ved du fra hvilken Superliga-klub hun er stadionspeaker? Som den eneste kvindelige. Er du ikke stadig den eneste kvindelige? Jo, det er rigtigt. Så kan der kun være Lømpe. Det er nemlig rigtigt. Det var godt, du lige gav om det. Ja. Det er helt bære over. Ja. Og så kommer der... Jeg har faktisk en til, jeg fik stukket i hånden til sidst. Ja. Ved du, hvad Amandas familie er kendt for? Er kendt for? Ja. Nej. Vil du selv sige det? Nej, du må gerne sige det. Det er bagerier. Ja. Bonhof. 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 Hvor kagepersonen er fra i dagens anledning, ja. Kan jeg jo lige sige. Og bare rolig Flemming, ikke havregrynskuglerne. Jeg skulle til at sige før. Er I ikke inden for jeres bager? At jeg på en eller anden måde følte et pres, fordi at min familie jo er bager. Og det tænkte jeg meget over, da jeg stod og lavede de her i morges. Kunne man smage det? At det flyder i blodet på mig? Den smagte fint.
Den smagte. Jeg synes, de er meget pæne. Jeg synes, de er meget pæne. Prøv at se, hvad, altså, nogle af dem, hvor ens de er. Jeg synes, det er fint, at du gjorde det forsøg. Jamen, tak for det. Jamen, altså, der bliver jeg nødt til at sige, at det er flot, du kan svare rigtigt på halvdelen af de spørgsmål omkring mig. Ja, de to. Ja, de to. Jeg kom jo med en ydmygt statement i sidste uge, hvor vi snakkede meget om Jespers forhold til Flemming, og der sagde jeg glæder mig bare til at se, om han overhovedet ved, hvem jeg er. Og det var da fedt at vide, at det vidste du godt, men noget siger mig jo så, at du har styr på rigtig mange fodboldspillere, der er ude i den store... Jeg ser mange kampe, det er jo ikke bare FCK, jeg kan godt finde på at gå i min barndomsklub Skorsoet, og gå ned og se et ynglehold spille. Jeg kan også finde på at gå op til Helsingør eller andre steder, og så lige stå og kigge. Og se, jeg elsker at se fodbold. Nyder fodbold, ja. Jeg er ikke bare fodbold, jeg er idrætsgal. Ja. Jeg elsker live ting, og det kan være golf, det kan være håndbold. Det så skal vi have lukket dig med i paddelverden jo. Ja, paddelverden, ja. Det er en af de få sporte, som jeg egentlig ikke har, som jo er sporten i øjeblikket, som ikke mindst vores ven Tøfting, han spiller jo hver eneste dag. Ikke? Ja. Men jeg elsker sport. Men han har også sagt, at han en dag vil komme til Vejby, når vejret er godt. Ja, altså må vi jo... Og jeg har allerede nævnt det for dem deroppe, og der har vi sagt, at vi skal have nogle ordentlige stole, og ikke? Så det... Selvfølgelig, men du kan se, der sker ting og sager, når han kommer. Det er ikke hver dag, at vi ser 15 mand i buret. Så det skal vi nok klare op i Vejby også. Det skal vi i hvert fald. Men gutter, vi skal videre til ugens anekdoter, og de kommer her. Eller i hvert fald skal vi samle op på dem, fordi at det er jo sådan, Flemming, at hver uge, så fortæller målmanden en anekdote, Bøjsen, og jeg fortæller en. Og så kan vores kære seere simpelthen stemme på, hvad for en de synes er bedst. Og den, der vinder, får halveret dagens bøde. Og vi har der ikke været mange af i dag. Vi har faktisk ikke arbejdet med bøder i dag, for der er fødselsdag, og der er fint besøg, så der er ingen grund til at ændre på stemningen. Men vi bliver jo selvfølgelig nødt til... lige at fortælle, hvem det var, der vandt sidste uge. Ja, tak. Og nu er det din fødselsdag, så lad den lige lys og skinne lidt mere på dig, fordi den løber du med, målmanden. Det var flot. Det er igen at tage den fra Bøjsen. Han var lige op jeg var lige kommet, jeg var lige kommet tilbage på toppen, men sådan skulle det ikke være. Men du name-dropper også folk i tv-verdenen, jo. Ja, det gør jeg. Det gør jeg der, hvor... Ja, min streg kan man slet ikke se, så det behøver vi ikke snakke om. Men jeres to ligger sådan okay lige 42-44. Meget tæt. Publikum har fundet to favoritter. Ja, det har de. Det er fordi, vi har haft noget tidligere, Flemming, fandt vi ud af, at på et tidspunkt, der har Amandas historie fået én stemme. Det finder vi ud af, at hende selv, der har stemt. Ej, men den stemmer du giver mig jo, man må bakke op om sig selv. Men jeg er faktisk lidt skuffet over, at det ikke fremgår her, fordi i den her uge, der stemte jeg faktisk på din. Er det rigtigt? Men du kan jo selv sige det jo så. Ja, okay. Og det, men det er jo det, der gør forskellen. Ja, det er det faktisk. For 44%. Ja. Det er det faktisk. Nej, det fortjente jeg. Jeg hang mig selv ud, så det var fortjent. Tillykke med den. Men ved du hvad, jeg vil faktisk, tror jeg, trække mig en lille smule tilbage, fordi at nu skal vi have en anekdote for dig omkring Jesper. Ja. Og jeg har høje forventninger. Men det skal du ikke have, fordi jeg har ikke så mange, og dem, jeg vil fortælle om, de er forbudt for børn. Så det bliver en særlig kanal nu. Det bliver mellem Jesper og mig. Men som jeg sagde tidligere, så har Jesper været en fornøjelse, både på banen og uden for banen. Og der er ingen grund til at skabe en forside i Ekstrabladet og BT ved den anekdote, jeg har om Jesper. Nej. Men den er sød. Ja, der er mange, tror jeg. Så det er jeg da glad for, at han ikke bringer frem her. Har du en sød historie om ham så? Nej, det har jeg ikke. Altså igen, han er en god dreng og en god ven. Og den tid, vi har haft sammen i FCK, har været en fornøjelse. Ikke? Og man kan også se, at den tid, hvor du spillede, altså det hold, har fortsat et samvær med Kravgaard og Rangeland og hvad de hedder alle sammen. Ja. Jeg tror, der er stor kontakt med den spillertrup, der var i Jespers tid. Så det ikke bare gjorde man det godt på banen, men man havde det også godt uden for banen. Så jeg glæder mig i stedet for, at have været så heldig at være med Jesper og hans spillerkammerater. Der spiller. Det tror jeg bestemt, du har ret i, for det er et hold, man kan huske. Ja, det er et hold, man kan huske, og du har jo hele tiden historierne. Jeg bliver jo gang på gang, jeg spurgte om det bedste FCK-hold nogensinde, og det kan du ikke sætte, fordi der sker noget hele tiden. Men jeg har sat det en af de bøger, som jeg har skrevet, ikke? Og der er Jesper på.
Ej, så, hvordan har du det med at få det at vide, Jesper? Jamen, det er da rart, det troede jeg også, at manden ved noget om fodbold. Men han havde jo en krise, da vores svenske målmand kom. Det havde han sgu svært ved at forstå, han skulle stå og ikke ham selv. 100%. Ja. Men det skal høre også med til game. Sådan er det i fodbold. Og der tror jeg, at det er næsten et år, ikke? Jo, jeg er ude i... Ja, næsten et år, og samtidig bliver han kåret som årets målmand, vores svenske ven. Er det Vildand, ikke? Ja, og Vildand bliver kåret som årets målmand. Og Jesper, jeg tror, du er den, der er kåret, som har fået tipsbladet. Er det tipsbladet? Det er tipsbladet. Og så er det derfor, du kom herind. Ja, ja. Jeg var selv inde overrækken til Krabare i februar. Ja, ja. Er du blevet optaget i Lettens Klub? Nej. Den venter jeg stadig på, og det er jo faktisk noget, jeg snakkede med noget familie om her, da Grønkær velfortjent kom ind i den. Det er jo selvfølgelig også noget, som vil betyde rigtig meget for mig, fordi FCK var en så stor del. Selvfølgelig. Så det er jo... Ja, det er stadigvæk jo. Ja, og det er jo selvfølgelig noget, at jeg også håber på, at den oplevelse, jeg også får på et tidspunkt. Hvordan skal vi sørge for det? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har nævnt den på PC en gang, til hvad er en målmand inden det. Det kan være, du skal undlade at tage mig med derinde. Der er en målmand inden. Ja, en enkelt. Palle, ja. Jeg har, ikke? Så, Kæmps far. Nå, ja. Kenneth Mils far, Palle Petersen. Ja. Både en skideskovfører. Ja. Dygtig. Er der en kamp eller en tur, som du husker Jesper særligt for? Nej, jeg kan jo ikke glemme, der gik i stykker. Nej. Da han bliver... for skaden, hvor Bischoff, eksperten, får lavet et, og hvor Mike, han står og råber og skriger, han skal bare rejse sig. Den kamp glemmer jeg jo aldrig. Også Mikes opførsel, som var ikke videre pæn. Men den kamp glemmer jeg aldrig. Hvad skete der efter? Ja, men efterfølgende, jeg er på vej i ambulancen, og så får jeg så at vide bagefter, at, og den har vi jo haft taget mange gange, men Mike, han... siger jo i et interview, at hvis jeg ikke kan klare mosten, så var det forkert branche eller et eller andet. Altså, jeg tror det der med, at der var jeg på vej væk i ambulance, og jeg ved, der bliver sagt mange ting på banen, men vi snakker om en spiller, der ligger skadet. Og den her situation viser det faktisk at ændre hele min karriere. Ja. Jeg kommer jo aldrig tilbage, hvor at jeg var før. På samme niveau. Jeg var tæt på at overtage for Thomas Sørensen, der var sat på bænken på landsholdet, jeg har kæmpet for i mange år. FCK var jeg vel i den bedste periode. Ja. Og jeg ved også, når vi snakker om den gode Vildand, han vil jo væk om vinteren, fordi at han ikke kunne få nok spilletid. Og så får jeg så den her skade, og det er også derfor, den var ekstra hård for mig, fordi det er jo, altså, jeg kommer aldrig tilbage. Der er så mange ting, der ramler lige der. Ja. Det var bare skilsættende for Jespers. Det var en dårlig dag. Ja. Også for Mike. Ja. Prøv lige at tage sig igennem, hvad det var for en skade, hvis folk... Ja, men jeg tror, det er faktisk i overtiden en kamp mod Brøndby inde i parken, hvor at, de har et frispark ud i siden, der bliver lagt ind over, jeg går ud og råber, hvad jeg har, og så underløber Bishop mig. Så jeg falder direkte ned på armen, og vi tror faktisk til at starte med, at den er brækket. Jeg har så revet nogle ledbånd over og sådan noget, men vi tror, den er brækket. Og bliver så båret fra banen, og inden jeg kommer ud af banen, så bliver jeg også det mest sete YouTube-klip, fordi at, at hende der, der hedder sådan en medic der, hun taber mig på vej ud. Og der er historien, den er ikke rigtig kommet ud sådan rigtigt, men historien er, at Bosen, vores læge, siger jo til hende her, der går med den ene hank, rolig, hun er virkelig travlt. Ja. Og rolig, vi har god tid. Og hun haster derudad. Så falder hun jo og taber mig, og det klip ligger ude. Det viser sig, at hun faktisk fik en fiberspring i baglåret. Ja, så hun holdt jo også sådan her, jo. Hun får en fiberspring i baglåret, jo. Det er helt vildt. Så, det var ikke en rar oplevelse, og da jeg endelig kommer tilbage fra skaden, der får jeg faktisk et par kampe op til VM, fordi Vildand får rødt kort over i Midtjylland. Så skal jeg få min første kamp efter skadesperioden ind i OB, og der fortæller Per Vindmer, at den her Samarit, eller hvad hun hedder, faktisk gerne, hun må stoppe, fordi der har været så meget om hendes person der. Så hun vil faktisk gerne ind og lige sige hej til mig og undskyld og alt det der havde lidt med til mig. Så efterfølgende nede i omklædningsrummet, vi synger sejrsang, formoder jeg. Så hører vi noget tumult på gangen. Så går Per ind ud, og han kommer så ind og fortæller mig, at hun er faldet ned ad trapperne. Og blev hjulpet væk derfra, så jeg mødte hende aldrig. Så, Ej, hun skal aldrig. Hun skal ikke ind i bakken igen. Nej, det var godt for hende. Det var ikke så godt. Så jeg fik aldrig den chokolade, hun havde med. Den historie kendte jeg. Ja, så
Ja. Men det er godt, du har fået en flaske snaps i dag, min ven. Jeg har fået en flaske snaps, det er Flemming. Det er fornemt, den skal smages i aften. Og du har fået kage, og du har fået havregrynskugler. Så det er fantastisk, men vi skal ikke snydes for en lille anekdote, du har haft med. Nej, men altså, jeg har jo mange historier om Flemming og oplevelser med Flemming. Men en af dem, det er både en sjov historie, eller sjov for mig, men også, der siger noget om Flemming, at vi havde tit, hvor vi lavede nogle vedmål, om jeg holdt 0 eller A. Faktisk, da jeg tænker på den her episode, den her præmie jeg får, der tror jeg faktisk, det er vores vedmål op i min første kamp for klubben op på Aalborg Stadion, hvor vi vinder 1-0, ja. Hvor vi ved om, jeg holder 0. Og der tror jeg faktisk, det er det vedmålet bunder i, men det var så et andet vedmål. Men vi vedder om, at hvis jeg vinder, så kan jeg få Flemmings Porsche at køre i. Mm. Og, okay. Og der viser så, da jeg så går ind og finder det gamle klip og artikel, så viser det, at vi har vedet om, hvis vi bliver mester. Ja. Og den kommer her på skærmen, hvor jeg sidder i en flotte blå Porsche der med lille striber det her. Ja. Oh, wow. Og der kommer vi så til træning efterfølgende, og så siger Flemming til mig, kommer med bilnøglerne ind i butikken og siger, den holder derude. Og så da jeg kommer ud, det er jo det Flemming også kan, så er der jo fotografer og journalister derude, hvor overskriften så bliver, Dornø for jer, FCK-målmand i en Porsche. Så kæmpe PR. Var det den overskrift, du havde håbet på? Nej, men jeg har prøvet det før med Zuma, der var også... Ja, altså, vi havde Mercedes som sponsor på det tidspunkt, og så ville de gerne sponsere en bil, han kunne køre i for en måned. Altså, der blev overskriften også, at jeg havde købt en Mercedes til Zuma, ikke? Og nogle af spillerne sagde, hvad fanden skal Zuma have den for? Hvorfor skal vi ikke have sådan? Jeg skulle til at sige, opnåede du, at spillerne kunne komme og sige til dig? Nej, det hørte jo med. Det hørte jo med til kan man sige, det hedder gratis PR, ikke? Jo. Det var meget sjovt. Det var meget sjovt. Jeg kunne faktisk ikke huske det der. Nej, men det var sjovt. Og faktisk nede i artiklen, jeg sad og læste den igennem i går, det var faktisk meget sjovt, hvor der er en... Nu ved man ikke, om journalister skriver, hvad der bliver sagt. Så, men der står faktisk, om du faktisk godt turde lade mig køre i den der, så står der, hvor at du bliver citeret for at sige, lad nu drengerøven. Så ja, jeg hygger mig. Min bil var lånt ud mange gange til spillere. Ah, men altså fornøjelse. Det var også god lige i omklædningsrummet, at chefen kom ned og sagde, ved det hvad, holder du nullet, så... Det er fuldstændig genialt. Ja. Jamen, det jeg var nervøs for, det var Rytter, der skulle rundt en dag. Der tænkte jeg, det går galt det her. Ej, det er også en voldsom person at lunde. Sindssygt, det er temperament, han er. Kom den helt hjem? Ja. Og en god dreng har bare lavet én fejl, så der de har nok respekt. Ja, det tænker jeg. Kører ordentligt. Jamen, så mangler vi en anekdote for dig, Bøjsen. Jeg holder mig tilbage i dag. Jamen, jeg ved slet ikke, hvilken vej jeg skulle gå ned af i dag, fordi altså, det er fuldstændig... Jeg kunne ikke have noget, der var i kontekst, fordi, som jeg sagde, jeg kendte jo ikke Flemming personligt andet, end jeg har set, så jeg blev nødt til at gå en anden vej, men så tænkte jeg, hvad er Flemming rigtig god til? Det er forretninger. Mm-hmm. Hvad er jeg rigtig dårlig til? Forretninger. Og det er noget, jeg egentlig altid i fodboldverdenen har... rigtig skidt været lidt kendt for. Det er min gambling-tid, men jeg prøver at lave noget, har altid prøvet at lave lidt sjov ud af det, fordi det er over 10 år siden, at jeg spillede mit sidste rigtige spil. Mm. Så jeg fortæller om en ekstrem aften, som jeg næsten mistede venskab på, men måske lærte en masse ting af. Og der fandt jeg ud af, at forretning og penge og alt den slags, det skal jeg have hjælp til, fordi jeg respekterer hverken eller. Som 22-årig var det der. Så vi starter med ind på casino, ind på Radisen. Mig og min kammerat. Og vi starter med at sige, at i dag der skal vi passe lidt på pengene. Så vi spreder 72.000 ud på hele bordet. Og det var altså mange penge, okay. Når man spillede i Lyngby dengang. Ikke? Ja, og vi har lige en 3-4 tal, vi ikke sætter på. Så gevinsten er jo minimal her. Jeg kan ikke huske, hvad præcis gevinsten kan være, men den er minimal. Og den rammer selvfølgelig et af de 3-4 tal, vi ikke skal bruge. Ikke også? Og det er efter en lang periode, hvor vi, altså, hvor vi er på fornavn med dem derinde jo, og alle de ting. Ikke? Så min kammerat, han hiver altså lige fat i slipset på ham der dealer, for dealer, han kører bare kosten ind. Jo. Det er hans job, ikke? Og vi står og skændes med dem, og vi ender med at må gå hjem. Og vi kører der i bilen på vej hjem. Hvad skal vi gøre ved tingene? Vi må tage en god forretningsbeslutning. Så vi siger, i aften der spiller Inter mod Barcelona. Barcelona vinder 100%. De er i den periode med Ronaldinho og Messi, alle dem, hvor de er unbeatable. Så siger jeg, at jeg tør ikke at se kampen. Vi smider 25 efter den hver. Jeg tør ikke at se kampen. Så jeg går rundt om Bagsværsø
Og så siger når jeg kommer tilbage, så er den kamp slut. Når jeg, der, i sekundet, jeg kommer tilbage, der kan jeg se Mourinho lå rundt og tyse på hele stadion. Hvis der er nogen, der husker den kamp. Og det siger, det er simpelthen løgn der. Så jeg ryger ned i sofaen der og siger, nu kan jeg ikke mere. Jeg har ikke flere penge, tænker jeg. Men jeg har på det tidspunkt en masse kontanter, og der er det ikke noget snusk i, men det har jeg bare, for det synes man var lidt sejt dengang. Mm. Jeg vågner 2:00 om natten, fordi vi er gået hver til at gå i seng, men han er på sofaen, og jeg er i sengen, og jeg vågner, hvor jeg tager en lidt dårlig fornemmelse. Så jeg går lige ud og tjekker, om de der penge er der. Det er en 60.000 eller sådan noget, cirka, plus minus. De ligger op på køleskabet, så jeg åbner lige køleskabet og slår hånden op der, og den er altså væk, den her taske med pengene. Og så jeg får ringet til min kammerat, og han tager den ligesom som den største selvfølgelig ud. Og så siger jeg, hvordan ser det ud? Så siger han, jamen jeg holder lige ud foran. Og så siger jeg, hvordan er det gået? Jamen vi er nede med 60. Så siger jeg, så indtil videre har jeg tabt, er vi jo lige plus 200 på den her aften, vi har tabt. Ikke? Så siger jeg, hvad gør vi? Og den er ikke meget længere end den her. Vi tager hurtigt op til mekanikeren på Buddingevej og prøver at få sælge hans gamle polo dagen efter. Han tilbyder os 5.000 mekanikeren, så siger han, det kommer vi altså ikke langt fra det her. Min kammerat, han sælger den for 40 senere på dagen til hans lillebror. Og så folk, der kender gamblere, der er 40 fint. Vi kan godt komme videre. Og der slutter dagen jo på en eller anden måde, men vi finder også ud af, det er noget lort, vi har gang i det her. Det var lidt for min gambling-tid, og det var hårde tider dengang. Han er voldsomt at køre den af på sin lillebror og snyde ham. Jeg tror måske, når jeg kender deres gode forhold, så tror jeg måske, at han fik snakket med ham om det. Mm. Uden at vide det 100%, men det var historien. Ja, ja. Men jeg ved, hvor tætte de er, så jeg kunne forestille mig, måske han har været ærlig. Og fået lidt ekstra. Men der har jo altid været mange penge i fodbolden, og altid kortspil og sådan noget, men jeg har heldigvis aldrig... fået svært ved at håndtere det. Jeg har kunne bette på kampe, og så nogle gange så har jeg måske ikke bette i 3 måneder, 4 måneder. Ja, mit startede, og det har heldigvis været... Mit startede, da jeg er 18 år og brækker benet, og jeg mangler noget adrenalin i livet. Mm. Og der er der nogle gutter ude i AB, er det faktisk. Og det tror jeg godt, folk, der kender AB's trup dengang, ved, hvem det er, uden at nævne navne. Mm-hmm. Så der ryger jeg med, også unge. Ja. Og det synes vi jo er sejt, og de synes, det er sjovt, at vi er med. Og der starter en... er en lortetid for mig jo, kan man faktisk godt sige. Har gambling fyldt for meget i fodboldverdenen? Nej, gambling eksisterer jo. Men, og heldigvis er den godt forbudt for spillere og dem, der er omkring fodbolden. Men har været en del af det, jeg tror, vi alle sammen kender. Jeg kendte ikke din historie, David, men vi kender jo mange spillere, som, og det har jo også været offentligt kendt, at det er jo en, og det lyder dumt, det er jo en sygdom. Mm. Og som bør behandles, og det, du kan jo sige, der før hver kamp, og den debat, der er i øjeblikket omkring betting og alt muligt andet halløj, det er noget, man skal tage alvorligt, og hvordan man takter, det skal ikke være. Altså information, men jeg tror, dem, der gambler, hvis de ikke søger hjælp, så tror jeg, at jeg har altid selv, altså jeg har været i Las Vegas mange gange, jeg har aldrig engang puttet en 5 øre i at lave den her. Det interesserer mig ikke. Jeg husker en af de fuldstændig sindssyge oplevelser, jeg havde i Las Vegas. Det var jo vores Thomas Ejer, som er en af mine gode venner, da han skulle have sin entré derovre. Mm. Og der blev jeg ringet op midt på natten, om at der stod en nede ved receptionen og ventede på mig. Og jeg tænkte, det var satan. Så 2 eller 3 om natten gik jeg ned, og det viste sig, det var ikke mig, det var en, der hed Fleming til efternavn. Nå. Altså en amerikaner. Ja, det kan de godt. Og der kiggede jeg mig omkring, og i det hotel var der spilleautomater. Der sad 2 om natten, eller 3 om natten, der sad mennesker i kørestol, og sad og opværende hiv. Ja. Men de har simpelthen kørt ind, og dit og dat. Så skulle jeg på toilettet, og gik ud på toilettet, og der kunne du altså sidde, der var også en maskine. Hej! Det er flot. Det skal ikke snides. Så tænkte jeg, hold dog kæft, hvad foregår der her? Og det er en... Jamen, det er sjovt lige med, at Las Vegas er også lidt på en eller anden måde min by, jo, men det er ikke for gamblingens skyld. Jeg har været der 6 gange, og det var fedt lige at høre, at du også var en af dem. Men det er lige præcis i Vegas, der har jeg aldrig rigtig gamblet, fordi der er så mange andre sjove ting at lave, og det er jo lidt med adrenalinen. Jeg tror, det kommer af nogle gange, især i Danmark. Fuck, der er mange fodboldspillere, der har haft gamblingproblemer, og det er også lidt fordi nogle gange... Jeg tror, nu taler vi fodbold, jeg tror ikke, det kender... Selvfølgelig er det fodbold, men alle er omkring det gambling. Ellers så ser du jo rigtig mange reklamer. Nej, de skal jo betales på en eller anden måde. Ja, det er rigtigt. Dem, der betaler, det er jo dem, der spiller. Mm.
Og de er jo sponsorer rundt omkring i hele verden, så der må jo være penge i det. Ja. Og det naive omkring information, om det er nok, I don't know. Der er så mange, der er heldige omkring det, og jeg skal ikke til at gøre mig, men jeg tror gode samtaler. Jeg har i hvert fald haft spillere op på mit kontor, som jeg har givet gode råd og vejledning. Nogle har fulgt, og andre har ikke fulgt det. Men for mig er det en sygdom, og jeg synes, det går ud over mange familier. Og det er et emne, der burde måske debatteres lidt mere savligt. Ja. Tusind tak, Don Ø, for at være med i programmet kæmpe i dag. Ja. Det har været en kæmpe stor fornøjelse. Det er blevet til en helt spillefilm, så derfor bliver vi simpelthen nødt til at stoppe nu. Det har været en fornøjelse også at være med til at fejre dig, Målmand. Ja, tak for fejringen. Og du bliver 46, og man kan ikke se det. Det er ikke så før. Og jeg håber, at du bliver fejret rigtig godt hele dagen. Det er jeg sikker på. Tusind tak for i dag.